Så er der sat pomfrit over. Det er nemmere, jeg bare sidder og gør det og uploader. Så jeg gider ikke at sidde og råbe til min kamera. Min stemme er meget høj og så. Så er sat pomfrit over her. Der. Som altid får for lidt, så der skal jeg så ikke åbne nogen. Lad os nu bare åbne min dør nu. Optaget 80 minutter, så der er kun strøm til 20 minutter. Så jeg vil spille videre. Jeg skal bare spise pomfritter. Så spiller jeg videre, men det er nok så på min engelske farm. Så har jeg spillet det her 6 timer, over 6 timer i dag. Den her, men jeg har ikke nået noget som helst videre. Men sådan er det for mig, når jeg spiller. Det er derfor mine videoer er så mange lange. Det har taget mig 6 timer for at sælge et læs kartofler til $10,000 at spille. Så derfor bliver det her, det bliver mange hundrede videoer, fordi åbenbart jeg spiller på den måde her. Altså, jeg kan ikke gøre det hurtigere end det her. Det kører, det tager den tid, det tager. Jeg kan det ikke høste hurtigere end 10 km i timen. Man kan sikkert godt få noget mods, man bare sådan klikker på marken, og så, pst, så er man høstet på 10 sekunder. Eller på 1 sekund. Så jeg gider ikke at bruge sådan nogle mods. Jeg vil gerne spille spillet, som det er. Så kan man bare få sådan et smid, man får 10 milliarder eller sådan noget, uendelige penge og sådan. Det er ikke derfor, jeg gør det. Jeg prøver at spille spillet, som det er tiltænkt. At man starter sådan en farm, og så skal man så arbejde sig op. Uden at snyde. Så er det sådan noget andet, og så skal jeg jo så starte en anden farm, hvor jeg bare har uendelige penge og sådan noget. Det gider jeg ikke. Så nu regner det. Altså sådan er det, når jeg spiller, jeg lige ved at være færdig, og så regner det. Sådan er det, når jeg spiller. Og lige save igen. Forhente noget af det der. Forhente min vandtank. Jeg har stadig gjort ting, der står nede på den der shop. Der er også kun strøm på kameraet, det tager tid. Så jeg må stille tingene rundt omkring på mit gård, hvor de ikke er i vejen. Der kan stå to ting der. Og der kan stå to ting der nede i hjørnet her. Til højre. Så min gamle plov, den der plov, den er kun 1 meter, den er lige flyttet hen.
så vi kan slet ikke lave mere i dag, fordi vi kan ikke gøre noget på et kvarter. Altså på et kvarter kan jeg også, jeg kan lige nå at køre ned og hente et eller andet. Shoppen og komme tilbage igen. Ej, nu så kan det ikke ind, det er ikke ind, jeg bruger den her. Så du så der står lige der. Så tænk på, hvor du synes, sætten, de ting, jeg ikke sådan bruger sådan rigtigt. Kan vi lige sætte den her. Nu ved jeg ikke, koster sikkert. Koster det. Nå, jeg tænkte på, om den koster penge, når det regner, så står bare og suger penge måske. Det må vi finde ud af, når den stopper med at køre. Nej, jeg tænkte på, at man er ved at høste med hjælper, og det regner, og den bare står og suger penge. Stort spil tager mange hundrede timer, hvis man skal bygge en stor farm og have køer og grise og flere marker og sådan noget. Og legetasker og traktor, hundredvis af timer. Så jeg synes, det er bare sjovt at se de der traktormaskiner arbejde på marken. Det gør de også om aftenen og solnedgang og så. Så det er bare sjovt at lige gå på det. Nu er der vand på gården, så det er der i hvert fald noget nyt. Så må jeg så fylde den op og stille den et eller andet sted. Jeg skal også huske, at jeg skal lige have sat noget barnæssovs over i ovnen, når der er under 10 minutter.
vandtank. Jeg skal lige have savet. Jeg skal lige se, hvad der sker. Med lidt upload. Så er det lys. Nej, du står ikke J, du står F. Så er der en konflikt i video. Man kan tabe sig nærmest af ting, bare man spiser ikke så mange kalorier. Man kan også tabe sig ved at spise smør. Vand og smør, men så får man nok lidt dårlig mave. Altså man spiser 1000 kalorier smør om dagen. Lidt på skefuld sup og så vand kun. Godt nok for dårlig mavetryk. Så det bedste vil sådan set være vand og brød. Jeg har også en videoserie på vand og brød i 1000 dage. Klar, så jeg gider bare ikke nu. Jeg vil ikke gange rundt 3 år nu, og jeg skal til at flytte og alt muligt. Det er nok den eneste måde, jeg kan få styr på min vægt, det er, så man kan spise vand og brød og lidt tomat og gurk og æg og sådan noget i 3 år. Så der vil jeg være 10 minutter tilbage af det der. Af mine pommes frites. Så jeg må lige ud og sætte noget bernæssons over. Så jeg kan lige save igen. Så jeg kommer ind, så den ikke er crashet, så den der er i hvert fald savet.